Tiny Beach og Tiny Resort med de sidste opdateringer her fra projektet Tiny Beach i Udon Thani, det nordøstlige Thailand, hvor udlændinge har mulighed for at kan være med, ligesom kaldes Villa her, har alle mulige udlændinge fra hele Europa, hele Vesten, der elsker Thailand ligesom os, har her mulighed for at kan være med i vores projekt Tiny Beach i Udon Thani. Flere danske borgere, der har købt hus, bygget hus, udvider med overdækninger, palmer, græsplæner, alle de ting, vi kender hjemmefra, vi godt kunne tænke os at tage med til Thailand med hensyn til at plante og være i skyggen og sidde i en dejlig have, der er omringet af palmer, som vi kender hjemmefra. Det er nogle af de ting, som vi oplever danskere, de dekorerer med her i Tiny Beach. Vi er også i de faser, hvor vi har fået strøm ind til hele området ude nu, og vi har også fået gadelamper op, som du kan se på videoen her. Flyver dronen forbi de her stolper med de nye modeller af gadelamper, som er blevet sat op til gadebelysning. I øjeblikket er vi ved at lave ansøgninger til at få lavet vores betonvej, så vi ikke skal udsættes for mere støv på vejene her omkring Tiny Beach. Så betonvej, det anbefaler vi, det vi vil lave en plan med det lokale kommunekontor om at få lavet, sådan så vi kan komme til at få lavet nogle gode opdateringer på infrastrukturen her i Tiny Beach. Så er der lige 3 stykker jord til salg, du kan læse i teksten, hvad de koster og hvor de ligger. Og på den måde, så kan du også købe et jordstykke i Tiny Beach, bygge dit eget hus. Alle de jordstykker, jeg viser her, der er til salg, er bygningsklare med skøder og dokumenter og det, der skal til for, at du kan bygge stille og roligt format. Her kan vi se borgerne i Tiny Street kan godt lide det med at dekorere, kan godt lide det med at sætte rækværk og lave nogle af de ting, som kan være til en fordel for nogle af de beboere og borgere, der bor i Tiny Street. Så på den måde, der har man mulighed for at kunne dekorere og lave halvtag og lave gelænder og lave rækværk og de ting, som man gerne vil have på sit hus her i Tiny Beach. Til Tiny Home House, hvor vi har de første 2 huse klar her den 15. februar 2025 til indflytning. Lige nu er de ved at lave de sidste skridt, og der mangler også at blive sat vinduerne i det ene hus her. Vi går og vander græsplænen og vander have og gør det dejligt grønt og pænt til den 15. i 2025, så vi er klar til indflytning, så dig, der eventuelt har lyst til at være i et Tiny Home House hus, kan direkte flytte ind og begynde at nyde dit otium allerede her fra midt februar af. Og med den her video, der vil jeg bare sige tusind tak, fordi du kiggede med. Følg med på kanalen og abonner. Husk at like og abonnere kanalen. Tak fordi du kiggede med.